starter vi lige med et navneopråb. Er Voldby her? Ja. Er Magnus her? Nej, han er sgu nede ved Line. Nå, skal vi så i Fakta bagefter vi har golferet? Ja, det skulle blive William Brosen. Ja, nu er jeg også noget bedre end dig, Voldby. Jeg har jo et handicap på 4,2. Det er jo bare ikke rigtigt, men okay. Så lad os se, hvor god du er, Milo. I skal altså også ud og varme op, ellers så bliver jeg så skadet. Kom, afsted med jer. Kom, stop. Ja, godt. Afsted med jer. Løbe! Løbe! Kom så! Fuck, hvor er det kedeligt det her. Piger, I skal fandme vide, I har et valg. Og hvorvidt I løber eller ej, det er jeres eget valg. Jamen piger, det er jo ikke første gang det her. Jeg tvivler meget stærkt på, at det er sidste. Jeg er rigtig skuffet over jeres konstante negative stemning om mine idéer. Og jeg synes altså, at jeg kunne føre det her hold fremad og fremad og fremad. Men I bliver ved med at trække det tilbage og tilbage. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal stille op med længere. Jeg synes, vi magter det jo ikke. Vi laver konstant det samme. Jamen piger, vi laver altså en aftale. Så hvis I går skovruten, så giver jeg en is. Men hvis I ikke snart vinder en kamp, så stopper jeg kraftedeme som træner. Hej hej! I dag der skal vi have rigtig hård træning. Mental træning. Træk vejret dybere og dybere ind i jer selv. Lester, husk at trække vejret. Koncentrer jer om lyden af min stemme. Falder lige så roligt ned i gulvet. Lad jeres arme falde i søvn. Lige så jeres arme. Jeres ben. I de bedste elever, jeg har haft, I bliver rigtig gode. Hvis I bliver ved med det her, så kan det ikke blive bedre. Hvis I gør det godt, så får I også kage efter timen. Ja, jeg lyder så fuld. Det er rigtig godt. Den er hvid. Ja, er der nogen, vi mangler i dag? Kvitgaard ligger og sover. Mønster lige kommer nok lidt senere. Ja, er der andre, vi mangler? Ja. I dag Adventure, der skal vi lave noget crossfit, og der skal vi blandt andet boxjumpe. Og ja, der vil jeg altså gerne lige demonstrere, hvordan vi gør det, børn, fordi det kender I nok ikke til, vel? Så vil jeg gerne lige vise jer. The fucking adventure. Ja, Adventure. Ja, Næste torsdag, der skal vi jo være klar med cyklerne. Fordi vi skal ud og cykle. så der er ikke nogen her, der ikke har en cykel. Og I er klar, og I er positive, og I har cykelhjelme. Ja tak. Lort adventure. Altså, jeg mangler et hjul på min cykel. Jeg har en stor pande. Min den er væk. Flemming har spist min. Jeg er desværre død. Jeg er syg den dag. Ja, og det var alt for adventure i dag. Så yes, I er fri. Hej hej. Fuck, vi fik tidligt fri her. Ja! Det var sikkert, fordi jeg skulle knalde. Fuck, helt sikkert. Hallo kæft! Hey! Hold kæft! Jeg har sagt det, I skal ikke snakke, når jeg giver mig besked. Kom nu lige, altså. Og husk nu, man må give til lammer til dem, der ikke har taget strømmerne af endnu. Au! Ej! Du har tænkt. Husk at strække armene.
Stop lige musikken, Martin. Dagens program er i dag, vi starter med noget opvarmning. Og derefter vil vi gå videre til noget spinning. Hvor er det, vi kommer til tiden, piger? Jeg bliver det igennem. Jeg vil ikke finde en holdestik. Og jeg skal følges med dem. Ups. Og som I kan se, kommer Tina rigtig langt ned. 4, 5. Kom, vi strækker ud. Martin, kan du ikke lige komme ind og fejre? Skal jeg komme bagud? Og er der nogen, der kan sige, hvad det er, vi strækker ud her? Er det ikke balle eller lår? Jo, det er det. Hvad? Sover du også på skolen i nat? Nu er holdet fandme ikke på morgenløb igen. Hvad skal vi gøre ved det? Ja, nu er det jo mig, der har aftenvagt i aften. Jamen altså, Holm, han bliver altid noget, hvis han ikke tager sammen. Han er så lyddog, jeg forstår simpelthen ikke. Han har god teknik, sparker næsten lige så godt, som jeg gør, men han tager sammen, så kan han vise noget, det tror jeg. Så vi forresten mit mål i weekenden, gutter. Nej. Nej. Au, der var en bold. Har du været til fest igen i weekenden, hva'? Ja. Alle de små du, men jeg kan godt fortælle, der var din alder. Der løb jeg meget mere, end du gjorde. Det kan jeg godt sige til dig. Jeg synes, du skal komme op og løbe nu. Du går nok joggen. Du er jo ligesom holdt. Kom, jamen det mener jeg. Ja, det siger han. Okay. Ja, vi spiller kamp. Vi skal være klar om 3 minutter. Fin præcision, du. Du havde en præcision ligesom mig, så den fed der. Lidt øvelse, så er den der. Lidt mere. Kom, guys. Ja, i mine unge dage, der har jeg selvfølgelig taget ham. Men jeg har så ondt i skolen her på sidst. Jeg kan ikke helt mere. Altså, nok alderdommen. Spil nu bolden, Wims. Så får en kiden. Ja, det er Flemming. Ja, dårlig aflevering, that's it. Ja, dejlig bold. Dejlig teknik. Gutter, I skal bare gøre ligesom, når jeg spiller for vores fremad. Det er en vej, og det er mod mål. Hurtige fødder. Så det er bare det, I skal gøre.